Hvad så der sammen, der er hun her, og i dag så vil jeg gerne lave en hurtig video, hvor jeg siger, at jeg stopper med at lave YouTube-videoer. Mest fordi, at universitetslivet den er begyndt at blive alt for meget. Jeg er kommet rigtig meget bagud i nogle af lektionerne, og noget, jeg forstår ikke noget som helst af, hvad, det er, hvad der overhovedet bliver skrevet og sagt og læst. Så jeg må prøve at fokusere på universitetslivet noget mere, og så lægge YouTube-livet på hylden lidt. Jeg må indrømme, at jeg ikke har lyst til at lave videoerne mere også, fordi at jeg ikke får så mange views. Altså, jeg tænker altså, jeg får kun de der 40 eller 60 seere om hver gang jeg laver nye YouTube-videoer. Det gider jeg ikke mere, altså det er ikke så sjovt mere. Det var sjovt før i tiden, fordi jeg havde mange idéer, jeg gerne ville udleve, men dem har jeg ikke mere, og jeg har ikke lyst til at lave mere. Nu lyder det her meget klichéagtigt med, at hey, nu stopper med at lave YouTube-videoer, ligesom med alle de andre YouTubere, de sagde, jeg gider ikke lave YouTube-videoer mere, så stopper de, og så begynder de igen. Den her gang, der er det, at jeg stopper med at lave YouTube-videoer, men jeg stopper ikke for altid. I hvert fald, jeg vil gerne sige, at tak fordi jeg har set med på min video indtil videre, nej, jeg vil ikke slette mine videoer, men jeg vil stoppe med at lave YouTube-videoer, indtil jeg ligesom får tid til at kunne få mit liv sat sammen ordentligt. Og nu er der mange, der sikkert tror, at det her det er prisen om, men det er det slet ikke, altså. Man kan se alle de andre YouTubere, der de har lavet sådan en prisen om video, men det er det rigtig nok, altså. Jeg har ikke lyst til at lave videoerne mere, og den der shoutout-video der, gider jeg ikke lave mere, altså. Det, jeg får ikke noget ud af det, altså. I før i tiden, så havde jeg lyst til at give ligesom shoutout til alle sammen, ikke? Hvor jeg tænkte, okay, nu vil jeg gerne lige stramme op og så lige lave en YouTube-video for alle de YouTubere, jeg synes, der var gode, ikke? Men det gad jeg ikke mere, fordi jeg ikke får noget af det. Altså, der er ingen, der ligesom gider se mine videoer mere. Altså, det eneste grund til, at de ser mine videoer, det er, fordi jeg laver en shout-out til dem. Wow, ikke? Altså, mere selvglad kan man ikke være, men ja, altså, jeg har ikke lyst til at lave videoerne mere, og hvis I gerne vil, se andre YouTubere, men så se dem endelig, altså. Jeg kommer nok, min video er nok ikke spændende nok til at ligesom få flere subscribers og flere views, og ja, det er ikke så sjovt mere. Men i hvert fald, tak fordi I har set min video indtil videre, og jeg håber i hvert fald, at I kunne lide min video. Og til allersidst, så vil jeg gerne sige, at bare tak fordi I har set min video, og jeg håber i hvert fald, at I kunne lide dem. Og nej, det er igen april snart det her. Så.